Vi vil lave et lille 60-minut for jer, altså når du kommer først. Derop til. Ja, lad os se, hvem du vinder. Jeg vinder. Jeg tror så ikke. 3, 2, 1. Sådan! Så, jeg vandt. Hej alle sammen. Nu kommer lidt mere atletik. Så her er længdespring. Ja, vi er godt 61. 50. Du skal have der, hvor du landet. Kan jeg se det alle sammen? 1,5. Hvad vil du sige til dig selv? Jeg skal jo utroligt godt hoppe egentlig, fordi den ligger jo for langt tilbage. Kan vi se? Altså, jeg hoppede dernede fra, så. Men jeg kan hoppe længere end dig. Ja, det var der, du landede. Det var jo omkring de 80, 90, eller... Jeg landede her! Ja, okay. Vi kigger, hvor langt det var. Der er 2 meter. Ja. Hej, lidt mere atletik. Her kommer spydkast. Og det er vores spyd. Godt. Ja, til. Husk, den kan ikke sidde fast, så det er vi lige nødt til. Nej. Jeg kaster den længere end dig, Luke. Du skal altså ikke sige, hvad jeg hedder. Ej, det var lidt skævt sådan. Det var længere end dig. Nej, det var ude på banen. Det er her. Det var ude på banen. Det var længere end dig. Hey, lidt mere atletik for os. Nu er det cool sted. Og det er vores kugler. Jeg har en boldtræ. Så lad os komme i gang. Det er længst til kast vinder. Ja. Jeg går lidt tilbage, for at vi kan se, hvor han kaster. Ja, det var sådan cirka. Ja. Så. Ja, der. Og det var lidt længere. Det var her. Så. Det var her, men det kommer sådan noget. Var det der? Ja, her. Okay, så sætter vi bare lige lidt æble for. Så er det min tur. Hey. Nej, hvad så? Tror du virkelig, at du kan slå Lukas? Ja. Nå, det får vi se. Kan han ikke? Det er sådan. Det er så min kugle om. Et æble. Ja, sådan. Et æble. Og en kugle. Okay. Vi starter med kuglen, fordi den burde være bedst. Det var den så ikke. Det var cirka her ved det her blad. Og min er faktisk længere. Det var cirka her. Og mit er stadig bedst. Jeg kan slå dig i alting. Det gælder fandme vores guldslå. Ja! Det var cirka her. Ej, okay, det var det flækket. Optrædet. Det var bonuspoint. Okay, så champion er stadig mig.